Ja, men så tager vi vores cappuccino-rengøringsting her, og så går vi ud i baren med den. Yes. Ja. Når man skal rense en kaffemaskine, så skal man hente 3 ting ud i baglokalet. Vi skal bruge en børste, og vi skal bruge et blindfilter. Det vil sige, det er sådan et, man stikker ind her, men hvor der ikke er hul i. Og så skal vi endelig bruge noget her til at rense med. Og det første man gør, det er, at man tager den her af, og så kører man den hen på den højre knap. Og så tager man børsten der, og der sidder sikkert noget kaffegrups fra dagen før, eller fra samme dag, og det skal simpelthen af. Og det her, det må man faktisk godt gøre hver dag, inden man lukker, sådan så den her bliver gjort helt ren. Det næste man så gør, det er, at man tager det her filter der, og så kommer man lige sådan en lille smule, sådan der, cirka 1-1,5 teskefuld der. Og det sætter man i her. Og så trykker man på den højre knap igen. Så venter man lige et øjeblik, og så trykker man på den her. Sådan. Det gør man så en gang til. Og når man har gjort det 3 gange, så tager man den her af, og der kan I se, der ligger masser af grumset vand hernede. Og så gør man det her en gang til. Ja, det er stadig lidt grumset. Jeg tror, det er længe siden den her har været gjort ren. Så er den næsten ren. Nu skal vi så bare have skyllet den igennem her, og så kører vi så igennem med vand her 3 gange igen. Ja, og de kører det en gang mere. Sådan her, så er den færdig. Så tager man så lige den her, der kan godt sidde lidt grums i her fra tidligere, så tager man ind under hanen her, og så kører man lige med børsten her, så den er helt ren. Og så kan man sætte den i her. Og så lader man den lige køre her et lille minuts tid. Og når man så har gjort det, så kan man så gå i gang med at rense den til højre. Jamen,